Halløj alle sammen. Og nu skal I høre noget. Nu laver jeg den her video, også fordi I kan kede mig. Men nu, når jeg alligevel keder mig, jamen så har jeg været så heldig at få tilsendt en video fra en, som jeg vil ikke fortælle endnu, hvem nu det er. Fordi at, ja, jeg synes bare, vi skal lige prøve at ringe til ham. Og ja, nu ser jeg lige ham. Og så kan I gætte jer til nu, hvem det er. Fordi nu prøver vi at ringe til vedkommende nu. Lad os prøve at se, om han tager den her. Hold kæft, man. Goddag, Ronny. Du sendte mig en video i dag. Ja, for helvede. Altså, må jeg lige spørge, hvad fanden er det for en video, jeg skal til at se nu? Jamen for helvede, det er jo fordi, du skal se gamle Ronny her. Altså, Ronny, er det før, du overhovedet lavede den kanal, som vi kender dig nu for? Ja, for helvede. Jamen, for satan da. Jamen, Ronny, jeg synes, vil du ikke lige sidde lige, du ved, den varme stue her, lige hygge med os andre, ikke? Så vil vi alle sammen, nu er vi alle sammen fælles om at se nu en gammel Ronny-video, som I nok højst sandsynligt ikke har set før. Og jeg ved allerede til dig, at du vil nok højst sandsynligt ikke se det her, fordi det er fucking cringe, og du kommenterer. Jamen, det skal du. Du er nødt til at tage udfordringen op nu. Det er en livsudfordring, det her. Og nu gør vi det. Hvad siger du, hvad det er? Det er kvalitetsfejl. Jeg ved ikke, hvad han snakker om. Lad os prøve at se, hvad fanden i helvede det er. Det her, den hedder Jørgen og Sten på eventyr i køkkenet. Det lyder som en kælling, mand. Hvad fuck? Jeg får lige headset på. Det er jo heller ikke. Hvad? Ronny! Jeg vidste ikke, du spiste frugt! Hold kæft, man, det klæder dig fandme ikke engang. Prøv lige. Nej. Prøv lige. Jeg synes lige, vi skal stoppe. Prøv lige 2 sekunder. Prøv lige. Hvad? Hvordan? Prøv lige. Se, hvordan han ser ud nu. Han har for det første lige lidt længere hår. Han har sgu lige smidt brillerne en gang. Og så har han prøvet at se så ubehøvlet ud. Han ligner jo pis. Og hvad fanden er det for en Nokia-kamera, jeg har brugt? Altså, hvad fanden? Prøv lige at se de der pixels der, mand. Og så har han fået et hippie med i ovenkøbet. Altså, hold kæft, mand. Produktionen, den er i hvert fald ikke steppet op. Men lad os se, om lyden er bedre end Søndergaards, når han bruger alligevel 10 lapper på det, som lyder stadig pis. Lad os lige prøve at se. Ja, jeg tror også, du klæder rigtig godt til den stilling i hvert fald, som hedder køkkenskælling-stilling. Og ikke fordi du skal lave en stilling, og Ronny han skal... Yes, men kom med backfire shot og det hele. Ej, godt. Hold kæft, mand. Altså, jeg synes lige... Okay, den her vibe nu, ikke? Den giver mig sådan lidt... Mickey Mouse, der prøver at fantasere sig til virkeligheden her-agtigt. Altså, hvad... hvorfor fuck... Altså... Okay, Ronny, må lige spørge dig noget lige. Bare lige sådan 2 sekunder her. Altså, hvordan kom I frem til, at I skal lave den her stemme her? Jamen, det var fordi, at vi tænkte, at du ved, vi tænkte sådan, vi måtte jo nødt til at gøre specielt, så vi tænkte, hvis vi nu snakkede som en anden, der har fået til klunkerne helt op i munden på hinanden, så kunne vi måske snakke sådan lidt. Altså, har I gavet sådan ordentlig cirkelsparks klunkespark-agtigt? Det ved jeg ikke, men jeg tror bare, vi tænkte, at hvis vi nu gjorde det, så damerne, det kunne bare komme rundt. Ja. Jamen, altså, jeg må nok sige, at jeg tror, I har i hvert fald byttet kønsroller her, fordi at I satanede ikke nogen mænd. I er fandme nogle flok kællinger, der går i køkkenet, mand. Men hold kæft, man, jeg elsker det. Hvor fanden er mit sandwich hen? Den er ikke engang kommet. Og prøv at høre, jeg gider ikke, at I skal levere den med gennem GLS eller postbudmanden, som er PostNord-manden, mener jeg. Og DAP, eller hvad fanden de hedder, andre udbringningsservice-mænd, eller hvad... Jeg krumper allerede tager. Like lige, hvis I også krumper over det her, fordi fuck, det gør jeg i hvert fald. Hold da kæft.
Det er da godt, der er et eller andet, der virker. I hvert fald ikke din hjerne. Nej, just kidding. Prøv lige at se, hvor elegant han gør det. Ronny, mand. Altså ham, vi kender for helvede. Han vasker en enkelt klasse. Og jeg kan allerede se, altså nu har jeg prøvet at gå på efterskole før, men prøv lige at se det der klasse. Man skal altså ikke vente den om, fordi det er ikke fordi, man laver klasse vand sådan der, eller prøver at lave en god kop te til mormor. Det er ikke sådan, man gør det. Altså prøv at høre, man vender det for helvede på hovedet, så der ikke kommer vand i. Altså, ja, jeg synes bare lige, det er jo lige sådan en UCD-ting. Jeg synes bare lige, I skulle prøve at se det. Fordi fy for helvede, nej, ja. Inden det er færdigt. Så drikker han det! Nej! Det var da mest uforventet lort, jeg har... Nej. Han drikker vand. Han drikker simpelthen vand. Hvorfor drikker manden vand, som er rengøringsmidler? Jeg vil dø for akle, eller hvad fanden de hedder, de der rengøringsmidler, man bruger til at vaske gulv med. Altså, fy for helvede. Men hey, nu, når vi har alligevel Ronny med her. Hvad, Ronny, altså, kan du fortælle os den oplevelse, du ligesom fik med at drikke det her rigtig klamt glas vand, vil jeg ligesom sige? Jamen, der er proteiner i lorten. Protein? Undskyld mig. Siger du, der er proteiner i at få et glas vand, som... Altså, og det vand, det er ligesom fra en opvaskemaskine af, hvor den har alt muligt rengøringsklammidler i. Er vi enige om, en opvasker, den gør tingene rent, så er det jo det fineste rene vand, man nogensinde kan få. Ja, ved du hvad, det rene vand. Og ved du hvad, det er så rene vand igen, fordi altså, det er urelevant at lave det der klip. Det er godt. Henrik, endnu mere. Nej, du skal ikke have mere. Du er tabt. Det er derfor, prøv at høre. Det kan godt være, at han har for eksempel det her klip med. Prøv at høre, jeg prøver at give mig en overdose 6 gange. Jeg kan fandme ikke slappe af. Var det ikke også noget med, at du skulle overveje at blive sendt til sådan en psykiatrisk afdeling? Eller var det din mor, der sagde det? Ja, vi snakker om det. Det snakker vi ikke om. Hvor han snakker om, han er på et eller andet fucking syge ting. Han er på en lukket afdeling, og hvad fanden ved jeg? Jeg kan godt se grund til i dag, hvorfor han nåede så forfærdelig gang ud i sådan noget i hans liv. Altså, nej, altså, mit hjerte skal lige finde rytme på det her, fordi hold kæft, mand, der er ikke nogen musikalske takter i. Ja, jeg har et meget musikalsk hjerte. Prøv lige. Ja. De er i hvert fald ikke kristen. Altså, prøv at høre. Skal vi ikke lige sige noget? Skud ud for, at de har et copyright musik ovenover et musik, som jeg ved ikke en skid om, man må bruge. Så det kan godt være, at det er copyright på copyright. Det hele lortet er, men altså... den her video, den kommer ikke til at have noget musik alligevel. Så YouTube, I skal ikke forvente, I skal tjekke det her igennem, okay? Jeg klør ikke i dilleren. Jamen så lad dog køle, dreng! Du skal ikke røre noget, der er varmere end det, du kan tåle. Jamen, hvad? Hvad er det for noget, de spiser? Er det sådan noget indbagt rejer? Okay, så er det sagt noget, når også bliver store, det. Hold kæft, mand. Nej. Ja, lad os se, hvad det her det går hen og blive, fordi det er ikke så eventyragtigt at være i køkkenet. Lad os lige få det på det rene her. Det er der ikke noget fedt i. Det gør sgu lidt ondt, det der. Men så er det, når man rører det der varme praller, eller hvad fanden det hedder. Spor, du har lige sagt det sådan 5 gange i den der sektion, mand. Fy for helvede, ja, om det er varmt, men det tror jeg sgu da gerne på, siden du siger det sådan 50 gange til os, der ser det her. Skal vi lige se, hvor mange visninger. Ja, de 48, som har set det her, ved det godt. Gratis reklame, var. Så kører der lige, hvor du kan få noget rigtig lækker, ren rengøringsmid til, når du skal vaske din klamme pasta kødsovs tallerken ren. Dressing. Ja,
Vi skal have noget dressing. Og ved du hvad? Jeg kender kun en, der kan lave en rigtig dressing, og det er selvfølgelig... Ja, jeg er ikke... Ikke over mig. Jamen, den skal selvfølgelig heller ikke blive for vild, den bandit da. Fordi den skal jo helst holde nede i bukserne, ellers er det ikke sådan rigtig hygiejnisk at være i køkkenet, og så lave noget mad til sådan resten af den her skolebefolkning. Ja, tak! Jeg tror simpelthen ikke på det. Var det ikke? Jamen, jeg grupper stadig derovre i, hvordan man kan lave sådan en fuck-ass cringe video. Altså, det kan godt være, I siger, Ronny, han er det mest spørger Kasper parodi, og han er bare cringe og alt muligt. Prøv lige at se det her, Tigging. Det her, det er mere mærkeligt, end hvad Ronny fucking plejer at lave på hans YouTube-kanal. Altså, jeg synes, altså... Ikke for noget. Ikke fordi jeg skal være meget sådan... være stor og være rigtig glad for mig selv-agtig. Men jeg vil da sige alligevel en ting. At det er da meget godt, at han ligesom fandt mig i hans liv. Og vi lavede samarbejde. Og ja, vi lavede samarbejde. Og det blev meget bedre, end hvad det her, han gik fra. Jeg synes, de der undertekster der... Kan vi lige snakke om det? Det er så røvirriterende, at de skal være så store. Nogle af dem, de er fucking ud af frame. Skal vi lige... Var der ikke en, der var ude af frame? Nej, okay, never mind. Kom igen. Det er det, man lige klar med. Den er sgu da god nok, den der! Pinky Ratio. Giv mig mere! Jeg kan ikke få nok af hende. Prøv at høre. Jeg elsker den der, hvor altså hendes datter kom ligesom på. Hold kæft, mand. Det er ikke fordi... Ja, nej. Sidespor! Det er sgu da et løg, din dumme abe. Ja, det er derfor, han har fået lidt gener fra Fætter Charles af. Altså, det kan man sgu da godt se i hvert fald. Hold kæft, man, en lille krølbølle-dreng. Hold kæft. Hvad? Tog han løgn med? Nu fik jeg ikke lige opsummeret det hele, hvad der lige sker. Men, ja, se, ja, det er sgu da løgn, din dumme abe. Ja, det er jeg godt med på. Okay, så, og du tager løget, og du bider det, ja. Og du kigger sådan, jeg tror ikke, du kigger på kameraet. Ja, du synes lidt, det er ulækkert-agtigt. Ja, der er den der skuespillerrolle der, den er ikke lige så god igen, var. Men, ja, det er sgu da egentlig også, der... Giver det her mening? Det er det sgu egentlig også, det. Nå. Ja. Jeg vil allerede lige sige til mit forsvar, jeg er fandme ikke god til dansk. Så lad være med at hate på min grammatik og hvad fanden der ellers lægger mere til. Altså, hold kæft, mand. Jeg synes bare, det lød mærkeligt første omgang. Grunden til, at jeg så måske lidt begejstret ud, men det er fordi, jeg troede, det var bøf. Jeg kunne godt lide sådan, hvor der er beef på. Og det får mig og Ronny aldrig. Ja, men til det med, at det smager godt, så har jeg faktisk lidt lyst til at spørge nu, Ronny. Fordi nu har vi som sagt muligheden for at stille ham et enkelt spørgsmål. Som lyder på, Ronny, hvordan var igen den oplevelse med at, godt nok den her gang med at smage løg? Jamen, det var faktisk uden at være helt, uden at lyve, eller løg på, eller, ja, så vil jeg faktisk sige, at det smager okay, men ikke så værst som den frikadelle, vi kommer til at se lige om lidt der. Okay, allerede en lille cheese her. Jeg behøver ikke engang at se video, han kan bare fortælle mig, hvad der sker. Smart. Var det en snack? Ja, det smager sgu da godt, ja. Nej. Ja, ikke. Nej. Selvfølgelig smager rent løg ikke godt. Og det skal bestemt ikke bruges til snacks, hvis det er det, der står. Om lidt. Om 3, 2, 1. Kom nu. Kom nu, jeg skal se det, for fanden. Ja. Hvor satan da. Ja, så fik I gratis undertekster, så behøver jeg ikke lave mere redigeringsarbejde. Kom nu.
Det er min nye snack. Ja, den havde jeg koglet. Det er slet ikke, fordi jeg så den i 2 sekunder, så tænkte jeg, om det var rigtigt. Men ja, nu fik vi det understreget. Ja, skål i cola. Ja, ved du ikke, hvad det er, Ronny? Men lad mig da lige høre, hvad du siger, hvad det er. Det er sådan, jeg forestiller mig, Ronny, når jeg skal stå og skylle af i det der fucking køkken. Og så sprøjter han så selvfølgelig først i ansigtet, og så rammer kruden bagefter. Hold kæft, mand. Altså, nej. Det er derfor, jeg elsker så meget Ronny, fordi han er så jævnsvag. Altså, den dreng. Altså, prøv nu lige at se ham, mand. Han ligner jo kræfter med idiot, mand. Altså, man kan også sige, at han er lidt vant til den måde, han holder fast på. Nu skal vi heller ikke lige disclaimer ham, fordi at, ja. Yes, lad os bare se videre. Så er nu det ikke sjovt mere. Nej, det er da klart, når du står der sådan 1,5 minut og bare sprøjter dig selv i ansigtet. Altså, som om det var en fredag aften. I ved det, I små liderlige sataner, der ser med. Hold kæft, mand. Nå, nej, okay, prøv lige noget andet, ikke også? Jeg vidste faktisk ikke, det var Ronny, der var Sten. Jeg troede, han hed Jørgen. Og ja, ham den anden der hippie der, han hed Sten. Men det er så umiddelbart Jørgen. Men det er også okay. Der skal være plads til alle, og det er der også med det hår der. Jeg kan ikke tage seriøst. Der bliver bandet alt for mange gange i hver sætning. For satan da! Altså, det er ligesom, det skal bare blive hørt, det der ord der. Jeg vil lige sige, lad være med at prøve det der hjemmefra og tro med ind i køkkenet. Og prøve at skære den op i bollerne på en. Hallo, det er ikke særlig børnevenligt. Lad nu være med at vise den fucking kniv. Og ja, Ronny, du som ansvarlig Ronny gør. For en gangs skyld. Og det troede vi ikke på alle sammen. Men han puttede den i skuffen bagefter. Han tog kniven, hånden ud af ham, og puttede den ned i skuffen. Godt, Ronny. Det er det, jeg siger. Han er sådan en god mand. Og der findes kraften med grænsen, og det er ikke bare den der over i Tyskland, som I kender. Jeg tror faktisk ham der hippie der, jeg ikke ved hvad fuck i helvede han hedder, men han hedder nok, nu kalder ham enten Jørgen eller hippie, så ved I hvad jeg snakker om. Men skal vi lige få ham i frame, så vi er lige helt sikre på hvad jeg snakker om. Bare sådan en ligegyldig ting. Og bare lige spendere lidt mere tid. Jeg prøver lige jeres tid mere. Godt. Ham her, fidusten der. Ja, det var godt. Det skal passes. Nå, men så, yes. Hvad var egentlig, jeg ville tænke? Jo, ham der hippien der, ikke også? Der er en ting med, at jeg tror, han er københavner. Og jeg ved ikke, om I vil give mig ret, men hvis vi lige spoler lidt tilbage og lige hører den der sætning der. Ikke den der. Ja, det er sgu da rigtigt nok. Ikke? Kan I høre det? Der er sådan lidt irriterende københavner, sådan tjævle-agtig fidus der skal dø i sort hul-agtig vibes, altså. Ej, jeg kan godt lide københavner. Jeg kan også godt lide Dope Man eller Pillow, og det er ikke fordi, jeg vil lave en gratis reklame til dem, men Der er koncert 13. juli. Okay, hvorhenne? Krudtønden. Okay. Det bliver fucking nemt. Okay. Koncert 13. juli, dreng, kom! Koncert 13. juli. Det bliver fucking fedt. Vi studerer 2. Hvad helvede spiser I nu igen? Jamen, altså prøv at høre. Skal jeg lige fortælle dig ham der kameramanden, eller hvad fanden han hedder? Nu, ja, han hedder kameramand nu. Men Ronny, han spiser hele tiden. Han vil aldrig stoppe med at æde. Prøv at høre. Selvfølgelig skal der være Nutella-ristet prøve, når han kommer. Og det kender jeg, da vi havde en session. Og jeg vil lige fortælle jer en historie. Det er sådan, at så sagde han, skal man føle sig hjemme her? Og så siger jeg, ja, fordi jeg vil gerne være høflig, og så ja, og sige ja. Men så det der sker, det er, vi havde, okay, det var så heller ikke den helt dyre igen, og størrelsen var heller ikke god nok, sagde hun også i går.
Nej, det gider jeg ikke snakke om. Jeg bliver lidt ked af, når jeg snakker om det. Men så, det er fordi... Nej, men det der er med... så med den her Nutella her. Som ikke er en rigtig Nutella, som hedder hasselnødcreme. Lad os lige få det på det rene. Og det er fra Cuba, hvis der er nogen, der skulle være interesseret i at spørge om, hvad fanden i helvede mærke det er. Ligesom tøj. Nå, men så... yes, så... Det var næsten helt fuld, vil jeg gætte på. Og så havde vi en hel pakke... altså havde vi nærmest en hel pakke brød og en rester. Godt, det er alt, hvad Ronny skal bruge for at overleve hans liv. Men så det, der er ved det hele, det er, at på en hel dag, så tror jeg, han kæde i hvert fald... Hvad skal vi gætte på? 10-15 stykker. Og så... ja... Og så lille mig, når jeg endelig vil gerne have noget ristet brød med det Nutella, så ja, så kan jeg vist godt klemme alt om det, fordi at, så når jeg kigger i køkkenet, jamen så er der sgu ikke mere. Altså, hvad fanden sker der lige for det hele? Bare Ronny, jeg synes, jeg vil have en standstik for det hele. Jeg skal have nyt brød, som er ekstra, eller hvad det hedder. Og jeg vil faktisk gerne have rigtig Nutella, så gider du ikke sende mig det? Ej, Nutella det har jeg, og det er en stor en. Så det behøver du ikke. Bare brød. Og det koster en 10-20 kroner, vil jeg nok gætte. Så jeg gider ikke sende penge til det. Nå, nej. Jeg kan jo forlade hans dør. Nå, det er en anden snak. I fyret! Det er fordi, at nu har han lavet rigelig samfundstjeneste, så han tænkte, han skulle lige slappe af for endnu. Børnelokke? Er der børnelokke det her? Hold kæft, ham der, hippie der, han ligner sgu da sæt for IGH. Prøv lige at se det der. Nej, jeg laver ikke engang sjov her. Prøv lige. Altså, hvis jeg lige prøver at klippe ham her ud. Her. Og så har vi sæt her. Bum. Ikke? Det er den real life version af sæt fra Ice Age. Prøv lige. Come on now. Skud så. Nå, men yes, ja, men ja, Ronny han havde vist også lige en video, jeg skulle se, ja. Kan du ikke se den her, så kan jeg give dig 10 kroner, hvis du, nå, ja, det er jo slet ikke fordi, jeg laver den her video, bare fordi jeg vil have 10 kroner, så jeg lige har råd til at købe en X-Ray, men nej, fordi, nå, ja, lad os da se den alligevel, kom nu er vi her. Ja, det kommer så ikke til at ske, fordi at, ja, vi kunne så ikke se det på optagelserne, så derfor tænkte jeg så, at var det ikke bedre, at vi lige rundt den af. Og ja, jeg fik ikke mine 10 kroner. Fucking snyd og bedrag. Eller det var faktisk 15, men pisselig gyldigt. Tak fordi I så med, og det var pissefedt at lave det her, eller? Ej, okay, det var faktisk sjovt nok, men ja, det er blevet lidt for tørt. Ronny, det synes jeg. Jeg synes, det er blevet sgu lidt for tørt. Ja, okay. Han vil gerne vende tilbage til de gode gamle dage der, hvor han lavede de der videoer, hvor han hyggede sig i skoven og kastede pind op i træ, så han ramte hans hoved, eller pind ramte hans hoved, og han rullede ned af en bakke. Det vil han hellere lave i dag, når I hører det her. Så, yes, men tak fordi I så med. Der er ikke mere herfra. Så håber jeg, I får en pissegod dag. Vi ses. Hej!